Kig på hende, der kommer ind her. Pernille Blume på bane 4, kvalificeret i bedste tid, og god dansk opbakning fra tilskuerpladserne. Og hun ser klar ud. Ja, kæmpestort smil, det kan vi lige se. Ja, det er dejligt. Ja, det i bedste altså, tid. Det er altså OL's hurtigste kvinde, vi skal have kåret. Pernille Blume, som vi så kan se på bane nummer 4 fra toppen, når vi får oversigtsbilledet. Kom så, Pernille. Og så er starten gået på kvindernes 50 meter fri finale. Altså ved Pernille Blume på bane 4. Vi ser hende her til venstre i de gule baner. Kom ja, så, Pernille. Fin start. Pernille. Hun er rigtig, rigtig godt med. Det men hun. Også Kromovidio jo på bane 3 er lagt rigtig, rigtig stærkt ud. Også Kate Campbell ved siden af Pernille. Kom så, Pernille. Kom med den sidste slutbord. Kom så, Pernille, få en medalje. Pernille, gode tab. Ja. Så fandt ud, Pernille. Kom så, Pernille. Det er du. Pernille. Pernille til PT. Det bliver overalt guld. Nej. Hold da op. Hun kan slet ikke tro det. Det kan vi heller ikke. Pernille Blume. Nej. Og så fik vi guld til Danmark. Ja. Hold da op. Nej.